ultimative vandgevær, Saturator. Fuld automatisk med over 200 vandskud i minuttet. Det ultimative og sjoveste inden for vandkrig. Få fingrene i Saturator og glem alt om at skulle pumpe. Med batteridrevne automatiske skud og genopfyldelige vandmagasiner, så løber du aldrig tør. Saturator, det ultimative vandgevær. Saturator er i butikkerne nu.